Du er på den anden side, må gøre, eller Ja, og jeg er inde i bjerget. hvad? Ja, okay. Jeg er lige inde bare at se, om der var nogle spændende ting, jeg lige skulle have. Jeg har fået parchment, vi skal have her. Det vil til at virke nu. Ja, super. Hvad med? Det kan vi da godt. Au, hold op med det. Hold op. Der er ved dig. Aha! Jeg har tømt dem der. Skal vi andre steder hen og kigge på? Lige bruge 2 sekunder lige på at løbe langs den strandkanten, se om der er noget spændende. Der er en... kæk med her, han. Okay. Der er ikke noget til den side her, ikke noget. Den har ikke lyst til at samle op i den. Har du lyst til at samle den op? Ikke i den vinkel. Okay, sådan. Okay, jeg ser fast i skibsgård her. Jeg tror ikke, det er mere at komme efter. Nej. Så skal vi om på den anden side, det er lige meget. Kommer forbi flere ører, vi bare kan kaste os hen til. Jeps. Og hvor skal vi så hen nu? 2 sekunder. Det er Thieves Haven. Er det Thieves Haven? Ja. Først er den næste. Den er på Discovery Ridge om på modsat side. Er du råd? Yep. Oh. Nu kommer vi lige rigeligt. Nu kommer vi lige rigeligt. Ja. Ja, drej. Og lige... Det var bare et lille ord. Er der ikke nogen, der ser? Der er ikke nogen, der ser. Nej. En rigtig side, what the hell? Den fanden? Ja. Det virker ikke rigtigt. Så over til den ø derovre, i modvind selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Jeg tror, han skulle lige pakke til i morgen. Hvad skulle han i morgen da? Til Sverige. Nå, arbejde eller? Nej, jeg skal op, og, op til en hytte, mener jeg, det var. Eller var det? Eller campingtur. Ikke huske. Hmm? Det er bare sådan en hyggelig weekendtur.
Det er da også hyggeligt. Fik ikke nogen invitation. Nå. Så gode venner er I åbenbart ikke, eller hvad? Nej. Var det ikke? Aldrig finde på at udnytte den der øl, når han kommer. Nå. Så I er ikke så gode venner længere, eller hvad, Thor? Åh? Oh? Nu ved jeg heller ikke, om jeg er online i morgen aften endnu. Nej. Det var også det, du snakkede om. Ja. Det kan godt være, at man skulle arbejde lidt endnu. Nej, jeg glemte at lægge noget af mit af, så... Ja, okay. Ja, rigeligt. Brædder og... Det held. Ej, jeg kunne få en banan. Ja. Jeg kugler flere brædder. Au! Jeg er død lige ude bagved. Bagved hvor? Jeg faldt ned på skæ... Ja. Ej, det når jeg kraftigt, mig. Nej, det tror jeg da ikke. Jeg tror, jeg er på vej op nu. Nej! Har du fundet den? Nej, jeg har fundet en carrot chest. Man må ikke flyve nogen hjemme. Har du fundet den nu? Det krydset er der allerede. Vi kan bare tage os. Haven. Okay. Det lyder som om, der er nogle skibe, der jagter hinanden herude bagved. Hey. Spøgelseskib begge to, eller? To spøgelseskib. Hvad vil jeg om at tage de der med?
Hvad? Voice Creator, der skal vi tage det med hjemmefra. Ja. Holy moly, holy moly. Fejler vi dig om, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Okay, super. Shoot me. Kan du i hvert fald stå stille eller løbe? Ja. Kan vi gå igennem derovre, eller hvad? Nej, det kan vi ikke. Jo, det kan vi godt, hvis vi har nok fart på. Apropos fart, vi skal lige her op til sejlene. Oh shit. Ja, vi kan også tage udenom, hvis der er. Gør det. Jo, det er boss, boss. Det er dig, der står ved roret lige nu, så... Jo, men det er sgu dig, der startede skibet, mand. Ja, men nu står du ved roret. Fikker du noget spændende derinde? Jeg kan ikke se noget. Nej, hvad? Nej. Jeg var lige tæt nok på. Ja. Det er jo ikke til at vide. Ikke. Hvor er han? Nå, der. Ej, her rammer jeg lige vist. Okay, det er egentlig der. Fik det ind med? Ja. Det er lidt af hvad her. Ja, det var der faktisk sådan. Nå, jamen, når nu vi har Thieves Haven, og vi har, så vi kan se, at skatten er. Mhm. Så bare fise dig henad. Jo, hvor er Thieves Haven? Kan du huske det i hovedet, eller hvad? Ja, lige ud. Bare lige udenom stenen. Og det vil du alligevel lige. Ja. Er det den lige fremme der, eller er det... Nej, det er noget længere væk. Det er på den anden side af plunder og sådan noget.
Ja, men du kan nævne alle de navne, du vil. Skal jeg 2-3 øer ud, eller? Øst til sydøst. Øst til sydøst, ja. Og ud forbi fortet. Ja. Men, ja. Øst til sydøst, det er den vej, der er. Jeg kan se planter, det er den høje der lige fremme. Okay. Ja. Bare en klip. Er den lige fremme? Bag ved masten, det må da være... Er det ikke en ø? Den der er derovre. Kan du se, hvor der er den der... der ting. Hvad fanden er det, det hedder? Gavlevær. På doubloons. Den klippen, du ser lige ud, ikke også? Den høje, den tyk. Ja, det er ikke den. Nej, nej. Skal vi lige vente frem? Den bagved igen. Skal vi venstre om den? Vi skal bare lige ud. Ja, vi skal venstre om den klip, der er lidt fremme til højre. Men vi skal faktisk bare lige ud. Lige. Okay, super. Passer det. Hvad, flytter han hjemmefra, Thor, eller hvad? Tænker du? Så meget, som han skal pakke? Åh, oh, nej, det tror jeg. Lidt mere syd på. Lidt mere. Lidt mere? Ja. Skulle jeg ikke venstre omkring den ø der, han? Jo, altså klippen, ja. Ja, klippen. Så retter vi bare til efter, hvis det er. Jamen, det passer mig godt. Passer retningen? Hva? Passer retningen? Raven, den store ø nede bagved. Hva? Den store ø lige frem, eller hvad? Ja. Super. Jeg vil ikke droppe dit job som pirat. Så er der. Jeg vil ikke droppe dit job som pirat. Musik, det er ikke vejen frem for dig. Hvad sagde du? Fint. Kom, så siger vi det.
Hvor skal vi hen ad på 4-7? Hvis vi bare parkerer ligesom en blejer, yderligt, så er vi ikke helt gælperne. Så skal vi lige hæve nogle sejl nu. Okay. Jeps. Okay, du behøver altså ikke lave huller i skibet. Det er min parkeringsbrems. Ah. Der var det. Så er vi tilbage ved de gode gamle dage. Hvor fanden du blandt er? Jeg står her ved... Ja. Ah, der, okay. Der er der. Skal jeg henad? Oh shit, hvor er der nogen der? Nej, det var der ikke. Okay, der var der. Åh ja! De der helt vildt blodige nu. De der fandme der lige blevet hisset lidt op, de her. Det var de der mokke. Ja? Har du styr på, hvor vi kender, eller hvad? Ja, sådan der. Ja. Okay. Hvad skete det der? Det vil jeg lige tørre for skud. Ja, det gjorde jeg. Hvorfor? Så er den død. Jeg er da sygt det her. Hvad gør det? Ja, det synes jeg. Ja, det tænker jeg. Så er gangen derude, og så venstre for. Oh my god. Jeg er der. Det er... Ja, noget. Har du fået den?
Den der båd der var på vej herover, var den her? Der er båd på vej herover. Det er lidt tidligere. Det vil bare ikke give dig stress på. Det er da ikke spændende, der var. Ej, den er oppe ved Snake Island, så det går. Hvor det er en brik. Okay. Hey, lad mig være. Den er uden for Snake Island, den mærkede også. Nå. Lad os se, det der er... Hvad fanden er det for en af dem, den der? Er det krat? Den der read inscription. The snake slid us in sand on okay, island stop, grand archway. Stop. Pick up mermaid's hideaway gold key. Står der. Hello. Hej Thor. Hej Thor. One hang on. Jo. Fint. Skal vi tage den næste, eller skal vi sejle ud og bare... Det er op til dig. Jamen, det kommer an på, når to er inde. Fordi vi kan godt bruge ham, når vi begynder at tømme den der. Fordi det har man jo kun lige ekstra antal tid til. Og tømme den der grotte. Ja. Og der han kommer ind nu. Ja, måske. Så jeg har jo en til, den billige. Billige? Ja, den fra La Ramia, eller hvad fanden hun hedder. La Ramia. Den gratis der. Voyage. Der er den der. Vote. Somebody vote! Danny. Se, det er den der, det er endnu en... Hvad siger du? Den peger lidt skruf... Ej, lidt lige frem ad gørne. Den vil godt lidt til... Den peger hen mod blunders. Direkte mod blunder. Og han er imod plunder. Og ja, det er... Hvad er det? Det er Nile. Eller... Det er i hvert fald det, han er. Ja, altså det er mest fremad, den vil, ikke? Jo. Ja,
prøver vi så at komme med. I til højre for blunder til. Er det et skib, vi har derude? Ja, det er en spoiler-as. Nå, okay, du var også spoiler ud. Kaptajnen jo, så du skal jo blive på båden. Broren. Ja, jamen, jeg vidste ikke, hvad du kørte og lavede, Joe. Kørt? Eller fart rundt og lavede, Joe. Jesus, jeg har lige kvalt Kasper med hans med musikinstrument, og så begynder jeg at tore. Ja, ja. Se, lige med dig. Jeg skulle ikke se, om jeg kunne så splid mellem fynboerne. Thor. Hvad nu da? Jamen, Kasper han sidder jo sådan lidt og tudet over, at I åbenbart tager til Sverige uden at invitere folk med jo. Så I er åbenbart ikke gode venner længere, eller hvad? Jo. Jeg kan jo ikke skabe drama, hvis det er sådan. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg blev inviteret af min tidligere holdleder, en gammel kammerat. Ja? Er det ham fra Langelands Festival? Ja. Men 3 kilo for en tur, der er betalt. Alt betalt. Ja, det er fandme billigt. Skal du bare sørge for at have fiskudstyr med og lompenge? Ja. Og så kan det næsten ikke gå galt. Eller er det bare dig, eller hvad? Hvad? Er det hele familien, eller er det bare dig? Det er bare mig. Det er bare dig? Hvad regner du med? Det er da ikke. Det kan da godt være, at du kunne lide din familie, at du ikke vil tage dem med. Nej. Nej? Okay, det er Plunder. Vi skal prøve igen. Plunder? Ja, over til venstre. Stor, kæmpe, fede ø over til venstre. Ja, jo. Det ser godt nok sådan ud, ja. Den ramte jeg rigtig godt ned i bølgen den her gang, jeg får sat sammen. Hvor er hvad du laver? Jeg hygger mig bare lidt. Jeg har lige været derovre, og så face vi over ja. Til Discovery Ridge, og så kunne man lige ane, hvor skatten skulle være, så vi går bare direkte til Thieves Haven. Ja, vi snød. Fedt. Det var lige... Der skulle være 4 kort dele. Vi har fundet de 2, så gav vi ikke mere. Nå, Kasper, det er dejligt. Kunne lige se... Jamen, det gør også. Kasper, han kunne lige se hjørnen, der... krydset. Nå, okay, det er der, vi skal. Jeg synes, det laggede lidt på Thief's Haven. Rækker os hele tiden til venstre, måske. Ja, det gør han. Det går nok vildt. Ja. Er den blevet mere i fysikken mere påvirkelig over for bølger, eller? Og hvad? Ja, fordi når den kommer op over en bølgetop, så er ligesom om den kan smide foran lidt til venstre. Mm. Så jeg skal hele tiden korrigere en lille smule. Så keder du dig ikke, jo? Nej. Tror de andre måske kommer med, når de tager. Nej, det gør det ikke. Det er på øen, eller hvad? Ja, det gør det. Sejlte de ind i øen, eller hvad? De sejlte lige direkte ind i Chicken Isle. For satan.
tager vi nogle sejl op. Så er også kommet en Ashen Wind blæser derude i horisonten. Ja, den har været der et stykke. Nå, der er ikke lige lagt mærke til. Det er Fies Haven. Igen? Yes. Jeg ved, om vi bare lige skulle grave nogle flere gange, Mokka. Ja, det er da Fies Haven igen, ja. Nå. Det er bare to præcis samme med streg. Du rammer forbi. Det var blære, det der. Man kan lige så godt gøre det ordentligt, når man gør det. Ja, det skal jeg da lov for, hva'? Mere inde på den nye, eller hvad? Det er kun små ting. Jamen, det er bare nøglen peger stadigvæk henad. Jamen, jeg tror, det er Discovery Ridge. Der er så prøver jeg lige at lave en Ubaluba. Nå, den er også, ja. Jeg er på vej mod Thieves. Hvor er det Discovery Ridge igen? Sydvest. Hvad skal vi? Vi skal mod vest. Stik vest. Hvordan vandrer? Fordi... Jeg tror stadig... Det er her på øen. Er det? Ja. Jeg har den her. Jeg er hen mod Discovery. Er vi? Victor? Nej, han peger stadigvæk ind mod den ø der, så her hvor jeg står hernede. Til vest. Det er Discovery Ridge igen. Bare. Hvad? Vind I bare rundt og tage hen mod Discovery. Mod Discovery? Discovery Ridge. Er den på den anden side? Ja. Okay. Ej. Jeg tror ikke ellers F, men det er ikke. Okay. Aha. Kæft, det er så godt ud. Det er skyde efter. Det er ikke også, det er skelet, der har fået fat i kanonen nu. Nu er vi lige ved at lave om Brian og Kasper der. Hvad mener du med det? Vi drejede også relativt skarpt her, mig og Thor. Og ja, så I har sat sejl rundt om. Ja? Både vi ved navn, fordi jeg har noget med, jeg fandt inde på. Nå? Nå for hvad var det?
Bare sådan en. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Adorned eller andet. Rapid Sale eller hvad den lort. Hvad hedder den? Adorned. Ja, det er omkring. Okay. Så er vi fløjt, Mokke. Vi går bare videre. Så den video er sindssygt, eller Kasper? Nej. Nej. Der er sådan en adapterstik med til den nye grafikkort. Ja, det er grimt. Det er bare lavet så kort. Var det Days to Send? Ja. Har jeg allerede. Nå. Det er altså godt, når kanonerne bliver skudt af i bagstand. Det er ude på, Mokke. Hvad? Så. Hvad for noget? Det er den rige, du fik lavet der. Det er bare allerdom. Okay. Skulle jeg tæt på. Au! En slange. Så kan vi godt tage afsted. Godt. Bare vand rundt. Er det bagved, er der sådan, ikke? Bum bum. Jeg fandt det sådan en, de lige kunne få lege med. Hov! Den er 180 runder, ikke? Jo. Hvor tager vi skal hen? Hvor er 4-7? Den er... Du skal en lille smule... lille smule mere til venstre. Det der. Okay, du har sgu lige taget den rute der. Jamen, jeg kan ikke det der øer uden ad endnu. Altså, sorry, men det gav jeg bare, ikke? Ej, men du... Kan du huske klipperne også noget, hvordan de ser? Ja. Er der gået hak i CD'en, eller hvad, Thor? Ja. Den vil da i hvert fald ikke skifte nummer. Ej, det er... Det er noget at sige. Jeg er kaptajn. Lidt til venstre. Nej.
har vel ikke hør. Lidt til venstre? Ja, så du ikke sejler ind i en stor klip der. Og så passer med, at du rammer Deep Saving. Det kunne være, at jeg hørte efter, hvad I sagde, hvis I ikke stod og spillede så pisse falsk bagved. Det er da ikke falsk. Det er utroligt. Jeg må ikke have min kat med ombord, men jeg skal sætte mig lov for de der lorte musikinstrumenter. Der de. Jo, du må godt have din kat med ombord. Men det er bare under, under PvP, vil det være lækkert ikke at have dem med, fordi de skæver sig, og man bliver forvirret. Og... Skal de bare skyses det? Ja, skal de. Au! Ligesom Thors hund. Har du fået en hund, Thor? Nej. Det var i Insider. Ah ja. Hvor jeg skød Thors hund afsted. Ja, ja. Jeg nåede at gøre det på gang. Ryotestes. Og så er det min næb, den hedder. Ja, Nelson, ja. Jeg tror ikke, jeg skriver Mandela bagefter. Nej. Er det ikke sikkert, du måder? Nej, det er ikke sikkert. Nej, vi er jo med en til folk stadig sammen, ja. Den skal jeg lige have igen. Vi er blevet så falske alle sammen, jo. Ja. Vi må ikke krænke nogen som helst. Det er, er du blevet krænket i dag? Har du husket, at du blev krænket? Har du husket at blive stødt? Ja, stødt. Ja. Så. Ja. Så. For satan. Jeg har nogle kollegaer, de er simpelthen så gode til at støtte mig i alt. Det der støde mig i alt det der. Kalle, hvad du har? Ah. Hold på højre side igen, Mokke. Bare uden at ramme øen denne gang. Ja, det. Ikke så langt væk derfra, hvor vi var sidst inde. Nej. Lige ved siden af, mand. Ja. Hold kæft, den ligger dybt, den her. Bare. Åh. Stor. Du har aldrig sagt, at du tager sådan nogle venner med. Jeg
skulle ikke have sagt noget, mand. Ja, kaptajn, er du klar til at spyde mig? Spyde mig? Godt skynd dig, kaptajn. Jeg tror, der kommer kægt. Ui! Oh. That was rich. Ow, bastard. Devil's Ridge og Mermaid's Hideaway, hvad ligger tættest på? Devil's Ridge ligger tættest på, men det ligger modsat af hinanden. Okay. Det er Devil's Ridge først. Det er den, der ligger til øst herfra. Ja, umiddelbart så er det også den, der... Altså, det er den kun med en stennøgle, så tænker du ikke, det er den, der giver mindst? Jo, hvis vi tager det på vejen, når nogen kommer til at ramme os, så... Really? Seriously? Oh, man. Vi sejler lige ind i stormvejr. Det bliver dejligt. Lækker. Bare stikke øst, ikke? Jo, mere eller mindre. Ligger den langt væk, eller hvad? Nej. Nej, det gør den ikke. Lidt til venstre. Ligger øen over. Kommer en fisk. Fart på, drenge! Jeg kan lige fat i kanonen. Nøj! Oh, fuck, man! Vi fløj sidelands! Nå, det var det, det var. Det var under vand, tror jeg. Okay, man. Angriber den. Ja, det gør hun. Okay, fra. Åh, jeg løfter lige nogle sejl her. Eller hæver. Ui. Jeg lapper lige. Ja. Ej, jeg må gøre drej til højre, drej til højre, drej til højre. Nej, vi kom sgu da ud af uværet rimelig hurtigt, hva'? Det gjorde vi. Jeg er nok om, at vi måske hang sidelæns til luften. Sådan er det, vi har, ja. Det er effektivt, hva'? Min var blevet til en tid på dig. Jeg har lige lappet. Sådan. Modsat side. Fedt. Ej, så var det bare en full train. Hvem er det, tager du med? Næ. Devil's Ridge. Det er den der. Det er den der. Jo. Flop.
Dumme slange. Nogen, der ved, hvor skænden er? Nope. Super. Au, der var en slange der. Jeg var nok sat og kigge på Kai, der gør det i dag, men jeg var ikke måske helt opmærksom hele tiden. Bor du godt hos der, hvor vi normalt hopper ind med tårltale, sikkert? Mhm. Ja. Så det er bare en anden vej i for. Ja. Det kan jeg godt huske fra Insider. Nu skal vi bare huske lige, at vi finder den, så skal alle sammen være samlet. Ikke på ydersiden, den er nede i grotte. Den mellemgrotte. Er du sikker? Det tror jeg nemlig ikke. Er det? Jeg har den lige her. Har du fundet den? Jeg er på ydersiden. Ja. Nå, det er et Crook's Hollow, jeg tænker på. Men er det så ikke bare de samme grotter, der åbner? Mhm. Au, for helvede. Hvor er det henne? Det er sådan. Den samme tid, vi er parkeret for. Hmm. Oh shit. Nu skal vi finde vej ned. En slange, der er nede i under vandet. Jeg ved, om det er en vandslange. Det er nok ikke en haveslange. Nej. Åh. Men vi skal bare have det uden for porten. Ja, ja. Ah. Ja, ja. Vi skal lige have fundet de der 3 meter lange der først. Ja, det er de første. Vi skal sikre for den kiste derude. All or nothing. Ja, der er bare en, der bare kan slæve ud. Ja. Og to, der kan kigge efter det her. Ja, jeg slæver ud, jeg er hurtigt på benene. Hey, led. Har du fundet nogen medaljoner endnu? Jeg har fundet en. Castaway. Jeg har ikke set nogen som helst endnu. Har du fundet alle tre nu? Nej, jeg mangler en. Bare den sidste. Hovednøglekæde, ja. Ej, selvfølgelig får jeg lige besøge sådan en Ashen eller andet lort. Hvad med dig? Sådan der. Så trykker jeg på knappen. Ja. Vi kan have mere ude først, eller hvad? Jo, no, det kan vi da få nu. Okay. Det var den gode kiste, ikke? Det skulle du gerne være.
Der er en ordentlig stak guld her. Den tager lang tid. Der er ikke flere kister op på toppen og sådan noget? Nej, jeg tror ikke. Det vil være helt op. Ja. Og gæst og de andre der, de er kommet ud. Ja, de er uden for døren. Og der er en chalice her. En chalice? Det er om 2 sekunder, så går det lort i. Ja. Men nu. Det er lige meget. Jeg har fået det, vi skulle ud. Ej, der var en kiste derinde. Ja, en korn. Det var en... En lille en. Spis på den anden side, Mark. Ej, jeg nu ikke spise! fuck. Nå. Arh, vi nåede lige at få en del guld ud af det. Gjorde vi da. Det gjorde vi da. Ikke det helt ud. Alt på nær én kiste, tror jeg. Altså, og det var bare en almindelig... Hvad det her, en almindelig trækiste? Ja, Castaway eller sådan noget. Ja. Jeg skal nok komme og tage imod. Vi skal vel lige lidt tættere på ham, skal vi ikke? Oh, jo. Nu er lige helt ude på strandkanten. Okay, det var bare blære og skud. Med pistol? Ja, med pistolen med. Det var derfor, jeg sagde det. Okay, kan hive os lidt ud af. Yes. Stiv ud omkring den sten der. Så skal vi trække lidt ud. Du lige trække lidt ud, eller hvad siger du? Ja, så trækker jeg mig lige ud igen. Nej. Det er ikke for mig, at du får trukket ud af. Ja. Passer det herren? Ja. Hold i det, man. Det er også det, jeg gør. Åh, det er den god. Det er den god. Bare... Jeg smider den nedunder, eller hvad? Tja. Thank you.
Det er den sidste. Ja, så skal vi til Mermaid, hvad så? Ja. Der er spring på roret. Og der flyver vi. Ja. Ind i stenen. Nej, vi kommer ud nu. Ah, okay. Hvad er retningen så? Jamen, vest, eller hvad? Den rigtige. Ja, det er selvfølgelig mod vest, ikke? Prøv at ramme noget vest til nordvest. Det er i hvert fald højere om planter. Faktisk næsten sejle lige gennem Mutiny Rock. En lille bitte plateø, der kommer derfrem. Og igennem planter. Henover. Det er bare sejle cirka samme vej som dom, jo. Venstre om Mutiny, og så mod direkte mod planter. Venstre om planter. Ved op ad den vej. Følger Planter Valley. Planter Outpost, og så bagefter Planter Valley. Og indtil videre, så har du bare sagt bla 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 bla. Bla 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 bla. Ja, Mutiny Rock. Mutiny Rock på din højre. Og klatteøerne, ja. Så er du venstre om. Yes. Så kommer der en klippe, og så kommer frem. Ja, der kommer en høj ø bagved, det er Planter Outpost. Det er venstre på den, så kører det. Hvilken melodi de mangler i det spil her? Hva? Ved du hvilken melodi de mangler i det spil her? Nej. The Addams Family. Ja. Det kunne være fedt. Men jeg har noget derude foran til højre. Sten? Vandet. Hej. Var der en overlup? Ah ja, det var jo snygt. Så der skulle der en update til Discord. Ja da. Nå, så er det. Ja. Nu vil vi se, om det virker. Hul igennem. Det er her. Ej. Gennem uværet igen. Jeg håber, der kommer en fisk. Skal vi mere til nordvest nu, eller? Lige en nøgen pæk. Passer meget godt. Måske lige til venstre om Lost Gold. En fort, der er lige fremme. Og så ellers, når du er forbi Lost Gold Fort,
Så lige til venstre for blander, og så bare lige ud, lige ud, lige ud. Fedt uvejr, to gange på en dag. Ja, man har lov til at være heldig. Jeg tror altså, det er som om, det er en mere levende fysiksen, altså. I et øjeblik. Jeg er tilbage igen. Hej Mathias. Hvad fanden er det bokse, han sejler der ude i det røde hav? Så med. Sejler de nordpå, eller hvad? Er han derude i det røde vand nu? Jamen, kan du se, om han sejler nord? Han har lige holdt kompas op. Han står ikke ved roret. Han svømmer. Nej, han svømmer. Jeg tror Beard, han er på skibet. Ved du hvad, jeg faldt over i går, Kasper? Nej. Transport Tycoon på store. Hvad faldt over? Transport Tycoon. Nå. Det er 16 kroner. 16 kroner? Ja. Det er utroligt, det er ikke bare gratis, så. Åh, det er en fiskestang. Ja, det kan man også spille sammen. Det kan man. Kan man det? Ja. Det er faktisk meget fedt gammelt spil. Jeg spillede Har du ikke prøvet det før, Mathias? Ja. Super genialt spil. Det kan jeg ikke huske. Det ligger på Steam. Det var også et tycoon-spil, hvor du skulle Hospital Tycoon? Nej, det var også et transport. I aften der er vi bare på udkig efter nøgler og rotter. Men inde på Outpost, der henter du nogle voyages, og så skal du via et kompas finde ud af, hvor du kan finde stumper af kort frem. Og når du så finder kortet, eller finder ud af, hvor skatten er på de her kort, så graver du det op, og så får du en nøgle. Så skal man til nogle bestemte øer og låse grotterne op. Kan jeg få en retning om, om vi er helt på galt spor, eller? Ja, det var også min første tanke med det der Transport Tycoon. Det er altså ikke detaljeret overhovedet. Ja, du skal lidt mere... Det var sikkert fedt dengang, tænker jeg. Au. Nu er der ild oppe på dækket. Ja. Og nede i Thor. Ja. Det passer meget godt, glemmer jeg. Au! Nu er der helt i Kasper. Jeg stiller mig ikke ude på stavnen lige nu. Kølle, ikke? Bak. Det kan godt være, at de der kæks, der er de footer op, mand. Hvad er min fugl egentlig? Er der nogen, der ser min fugl? Nej. Så er det godt, den gemmer sig. Nu er der også en flame hot derude. Over nede under.
Oh, fest! Man cannons, boys. Fiver, er det bedre? Så, nu skal jeg lige krige en gang. Prøv at besøge spøgelseskib en gang imellem. Og Megalodon og Kraken. Jeg fik ikke ramt skibet, men så ramte jeg et skelet i stedet for. Det er lige så vigtigt, så skyder den ikke på os. Det er rigtigt. Det går også mast. Jeg lapper. Ui. Det var godt nok tæt på mig, det der. Det lød så cool, og... Altså, ja. Ah. Bastard. Sea of Thieves, det er Microsoft Store. Man kan, for 33 kroner om måneden faktisk, have det her Go Pass, og så kan man prøve lidt forskellige spil herinde. Spiller også noget Dead by Daylight en gang imellem. Det var meget sjovt. Sit down. Ej, hun har røven i vejret. Det er en ordentlig røv. Jeg tager Flamart han op. Ja, nu så jeg godt. Det var overskud. Ej, det er heller ikke nemt med alle de her bølger her. Åh oh, nej! Var der noget der? Nej. Thomas. Hvad samler jeg op nu? Til derude i London, så kom så. Jo. Hvor er du? Ja. Her. Fresh Queen. Yes. Der er sådan en Gold Reaper lige derude bag mig. Mhm. Jeg er da gang i det kort her. Vi har 63 kugler her, bare heroppe på dækket. Det er det mermaids, vi har derovre. Til venstre. Det er okay, hvad? Til venstre. Venstre. Ja. Er det mermaids derovre? Ja. Super. Hvad er det, vi sejler forbi nu? Byks og kise. Nej.
Har du været inde og finde Mathias billede? Nej, det er level 5. Der er der ved at være noget ved at sælge ud. Det tror jeg nok. Og bare køb det. Jeg troede, du prøvede det først. Du får 14 dages gratis prøvetid, og så 33 kroner om måneden. Så har du Game Pass. Det er nok en lille smule til højre enden, så længe må vi. Leap of faith. Der er en rojolle med harpun. Er det? Det kan godt lide. Mm. Hvad hun hedder? Kaida? Mm. Hun tog en... en af de steder, hvor de kunne komme til det i hvert fald. Der tog de en rojolle med ind i... i grotten. Og så vendte de den om. Og så læste de alt muligt ned i den. Fordi den kunne du trække ud efter porten var gået ned. Om det virker hver gang, det ved jeg ikke. Men... det er bare lavet hack. Hvor er det henne, når vi skal ind? Ja, over i højre side. Kan du huske, at vi tog hende der Ashen Lord? Hæ? Derovre. Så bare i... Hvad er sådan noget? Come on. Lige derovre, hvor der er mellemrum. Ja. To høje punkter. Og der er... hvordan er det nu, Thor? Er det på højre side, den skal smides i? Det skal nok passe, ja. Det er sektebrød, altså. Hej, Thor. Jeg sidder og spiller med dig, Thor. Så... en keymaster, der er der. Action. Ja. Er det en Guardian? Det du skyder efter, jeg tænker, hvad fanden? Spammer bare den der. Fik du den? Nej. Jeg vidste, hvordan man gør.
Det passer fandme ikke, det der. Fanden er det? Der er 28 skud. Shut up. Jeg mokker. Tag den her med. Hva? Kravler. Tag den her med. Jeg kravler lige op i mast. Nej, ikke. Jeg kan lige om der kommer nogle skibe. Ja. Hvor er det henne? Ja. Det kommer Vichat, eller hvad? Det tror jeg da. Oh. Er der godt på? Ja. Nå. Er I klar? Ja. Født klar. Samme taktik som før? Ja. Yes. Så kan man så vælge at løbe op ad den. Det er trappen. Hej, der glider til jer lige ud. Hvad? Ja. Hej. Nummer. Hvorfor løber du helt herop med det? Bare spil uden for døren, Kasper. Porten? Ja, bare lige uden for porten. Lige uden for terrestren. Og hvor er trappen hen? Der. Hvem er nede? Har det skidt den medaljon ned? Lige der ved kisten, der ligger medaljon. Man er bare den sidste. Det er en krone, en kæde. Krone. En kæde. Har du fundet den sidste nu, ja? Nej. Har du set den deroppe, Kasper? Nej. Jeg har fundet den. Okay. Jeg lukker lige om lidt. Ja. Og jeg er nået ud. Ja, så. Ja. Det er den her. Hvad fanden er det ikke rigtigt? Krone først. Ja, der skulle ikke. Må du den der? Jeg tryk. Prøv at tryk. Prøv at tryk igen. Ej, ikke rigtigt. Hvad fanden sker? En krone. En kæde. Åh, nu kom vandet. Ja. Fedt. Ej, det guld. En krone. En kæde. Så
følge med, for helvede. Det hjælper også bare ikke en skid. Nej, vi kan ikke få den ud endnu. Nej. Jeg har ikke lige tændt igennem der. Nej. Træk den for længe. Fæk. Øv. Nå. Ah, men det giver stadigvæk helt godt det der. Det tror jeg nok. Jeg tror ikke vi skal prøve os. Bare smidt dem om på den anden side af klippen. Bare ude for ude for indgang. Ja. Okay, er det ikke noget med, at jeg kan sejle lige omkring hjørnet og så få dem derom, eller hvad? Jo. Okay, der kommer jeg bare ud med dem. Danko harpoon. Kommer du herom med dem nu? Ja. Det gør jeg så ikke. My bad. Jeg har et emissary i Galleon ude bag ved os. Er der? Ja. Hvad var I cirka? Lige bag ved os. Lige bag os? Ja. Men han sejler vist væk, tror jeg. Jeg skal lige hen og kigge igen. Ja. Nordpå væk? Ja, han fortsætter. Væk fra os, altså han sejler på tværs. Ja, ja Mathias, det er en speciel kiste, der giver ekstra meget kugle. Nordvest, nordvest, ja. Kun for, hvis det er, du laver rigtige kombinationer af de her sten og sådan noget der den. Når man altså har fundet de der... Det er også nemt at harpunen, når man springer i vandet på. Den tre nøgler, og så skal man kunne aktivere den, så skal komme et billede af, hvad det er. Så ud af det, så skal du gætte dig til, hvad der er. Det er ikke dem alle sammen, der er lige nemme, vil jeg sige. Nogle er lige til. Det er så det ene af de svære, dem her. Den anden, vi havde gang i, den var rigtig nemme. Den man får gratis. Den ene dag, der kan man bare være den sødeste pirat og hjælpe alle og alt og alle. Og den anden dag, der kan du bare være det største røvhul. Du kan også skifte den midt i spillet, det er det, som du selv har lyst. Fri PvP, fri PvE. Der er ikke nogen grænser for, hvad du kan i det spil. Så længe det er inden for, du ved, spillets rammer. Ja. Hvad så? Hvad nu? Var det skud der?
Jeg kan ikke finde at hoppe over en... en sten. Har den sidste ting. Yes, yes. Jeg tror, han skulle så også på båden, kunne jeg se. Yes, den side. Den anden side. Den anden side. Den anden side, ja. Jo. Ja, han sejlte bare nord på ham. Er han ved fortet, er han ikke det? Okay. Den er godt nok det. Jeg tror, han er oppe i Flamehallen. Så mokke. Du har haft noget mere sigtebrød. Det er den lille fucking dims, der. Skal vi tage den der Golden Reaper der med sammen? Hvor fanden? Nej, nej, det skal vi ikke. Så skal vi på Reaper side op, det gider vi ikke. Ja, langt væk. Ja, det er den kraftede med. Vi skal jo sælge til en Gold Hoarder, skal vi ikke, for at få noget ud af det? Nordøst. Ja, det er bare... Golden Sands Outpost. Ja. Okay, top tegn. Nordøst. Nordøst. Ja. Ja. Det der. Jeg røg simpelthen gennem skibet og ned i vandet. Fedt. Hvad? Ammo crate. Hvad var det? Nå. Jeg ville lige smide den af på dækket, røg den bare både gennem vores skive og, og robåden bagfør. Nå, nå. Det er lige anden mokker, og vi skal til venstre. Vi skal ligge på venstre side. Vend rundt den der båd derovre. Eller ligger den bare stille? Nej, den sejler. Så er man mod at få gøren, ikke? Jo. Hvad siger I til, at I bare hælder af, når I er parkeret, og så, så svømmer jeg imod med en lille kage? Ja. Hvis altså, jeg har nogen til derovre her. Færdig. Husk den gode kiste nedover, når I henter den lige. Nej, den tager jeg lige med sammen. Ja. Var der ikke de sejler, gør de det? I hjælper jer lige lidt først.
Wow, det var ikke lige meningen. Hvad så? Jeg har valgt lige at hoppe i vandet. Ah, okay. Hvad fanden fik vi for den store? 3.000 plus 5.000. Kom tilbage, Mathias. Vi har en båd, der er muligt på vej over til os. Skib. Galleon. Diamants. Skib. Vi er bare på en brigantine, så det er kun 3 mand. Det vil være i alliance. Okay. Tja. Åh, jeg kan ikke få fat i den sidste her. Vi kører med sådan en pirate code. De skyder kun, hvis det er, at de har forsøgt at skyde på os, eller har skudt os. Ellers, udover det, så er vi venligsinde, uanset hvad vi med. Lav den mukke. Lavede du en mukke? Ja. Hopper du i vandet? I vandet, du. Der er en havtrund i vandet. Det er der i hvert fald. Nej. Løber jeg lige med en tongue, hvis det går et kraft hende. Jeg vil se ham. Ja. Nu er havtrunden. Jeg har gemt dem lige, ja. Et kæk? Ja. Der er en inde ved hende med Soul, og så er den med den ødelagte robot. Oj. Ja, nu vi snakker her. Glemte det. Alt. Alt? Nej. Ja, det sagde jeg for mig. Der er noget inde i. Ohoj! Ah, han skulle også ind i cellen. Der er ved med at eje. Under 100.000 lige om land. Gør vi det? Hold da kæft, ja. Value. Og det er bare på tog. En gratis og en stor. Okay. Ja. Hjælper han med at sælge vores nu? Ja. Ej, det er han vel også bare interesseret i, er han, ikke? Hvis vi går i alliance med dem. Oh. Hvad fanden skal jeg med den? Tag lige den. Jeg har lige gjort den. Øj. Ah, hold op.
de lagt, har han lagt de der food crates af, eller hvad? Nej. Tag du. Ah, okay. Den ene mangler stadig at blive fyldt. Kan vi selv... Nå, det er en food crate, den her. Ja, den kan vi selv herovre. Kan vi. Det kan vi. Hej. Hvor forsvandt han? Lige knapper, mand. Er du sikker på, at du vil gerne med det her? Det var dig, der startede. Au. Ej, så er kun de dårlige kugler tilbage. Rammer stavnen. Hopper du selv i, eller hvad? What's on the horizon today? Come back when you're buying the grog. Du vil ind i kælderen. Står du bare bag her på hende der, hva'? You sick bastard, you. Ja, yeah, det vil jeg love dig. Jeg har voted på, på Emissary nede. Ja, det er jeg ikke. Ja, det er jeg ikke. Jeg vil lige se, om der er kommet noget nyt hernede. Ja. Og hvad, jeg har lagt et lille easter egg. Er det nu blevet høns? Det bliver nej. Du kan køre en fucking gjort. Ej, Ghost Compass. Har du først fået det nu? Ej, jeg har haft det længe. Jeg har bare ikke givet at køre det, åbenbart. Nå. Spyglad. Der er ikke noget nyt, jeg kan køre på. Ej, jeg kan få sådan noget fræk skæg nu. Ja, den er rigtig lækker. Hvorfor er det ens mand ikke blevet vist? Ja.
Fast. Come on. Og der er nogen, der har taget Flameheart, fordi han er der væk nu. Ja, der er stadig en Ashen Lord. Ja. Jeg mangler stadigvæk Tomb of Resurrection 3. Tomb of Resurrection 3? Ja. Er det ikke en Ashen? Er det en Ashen Treasure, eller hvad? Ja. Tomb of Resurrection 3. Den har jeg solgt. Jeg mangler Fall of the Dam. En gang, så har jeg gjort den 10 gange. Så mangler jeg kun 40 gange. Fall of the Dam? Ja. Er det den samme, eller hvad? Nej. Hvad er det så? Den er i sig selv. Jeg mangler kun 39 gange, så er jeg lavet den første gang. Jeg mangler kun de lilla. Men det gør jeg. At, var det ikke det, vi også vi er samme, du mangler? Nej, der har jeg noget bagefter der. Det er jeg godt nok. Clear the Fort of the Damned of all enemies 10 times. Der er noget 2 gange. Ja, okay. Jeg har sejlet 495 miles i Athena ud af 500. Tæt på. Ja. Athena? Ikke den Tall Tales? Jamen, nej, det er kun... Det er kun en grade 4, altså. Jeg har 721. 5 ud af 1000. Ja. Vi mangler stadig den der fisk der. Ja, den har vi manglet længe. Hmm? Og når vi har fået den, så mangler vi den 4 gange mere. Ja. Ja, så er jeg, har kun grade, jeg har kun lavet grade 2 af den. Jeg er i gang med grade 2. Jeg har lavet 104 ud af 200. Sale of Athena Fortune. Ja. Ja, okay. Jamen, det er bare, at smide den på, når man ikke laver andet i princippet. Ja. Jamen, det var en god lille tur. Var det.
Hvad er det, lige knap 140.000 på den lille tur? Og nåede du op på så meget? Ja. Vi nåede, ja, jeg så den i hvert fald, da den stod på 130.000. Ja, okay. Det er jo ikke engang de gode, vi fik. Nej, vi manglede endda den rigtig gode kiste, og vi kunne, hvis vi havde været lidt bedre på den sidste, så kunne vi nok have lavet den 5.000 mere på den. Ja, så er det kun 2 timer. Ja. Prøv så forestille, hvis vi tager en ordentlig tur. Ja, det går hurtigt for at skrave den del frem sammen. Ja. Er nogen, der er klar på en enkelt DVD-tur? Jeg er frisk. Og så lige en enkelt, så måske 2, og så det. Jeg er virkende. Jeg arbejder hjemme. Svinger på, Mathias, så hopper vi ind og tager et spil af Dead by Daylight, så du kan tage der. Det er også meget sjovt. Det er sådan lidt, det her det er open world, kan man sige, hvor Dead by Daylight er sådan mere lukket. Fireman. Men okay. Det gik ellers meget godt for Kasper og mig i går. Ja, sådan noget med gys. Alle de der kendte killers og survivors og sådan noget, de er meget sjove. Så kan man hen og starte 5 generatorer for at kunne få strøm til at åbne nogle porter og sådan noget. Jeg har været ved at skide mine bukser og i gangen nu eller sådan. Det er meget hyggeligt. Lige på et øjeblik, så starter lige et andet spil op.